fald mere? Skal der ske noget der? Ja eller nej? Og så er der det med uddannelsessystemet og skolebøger osv., som er heteronormative. Hvad kan man stille op med det? Skal de brændes bøgerne? Skal de nye bøger? Hvad gør vi? Og så er der spørgsmålet altså i forhold til hele det her med forældreskab. Hvad mener Enhedslisten og SF om det? Er I mere åbne end Socialdemokratiet og Liberale Alliance er i forhold til for eksempel en mand og to damer? Også de radikalistiske. Skal vi tage den herovre fra, så gør vi den modsatte vej den her gang? Er du klar, eller skal du? Okay. Det er femte valgmøde i dag. Jeg vil faktisk sige, at jeg kom ud fra operaen og skulle diskutere operapolitik. Det var så fedt at komme ind og se den her fuldstændig mangfoldighed af mennesker. Derude der sad der sådan en gruppe af midaldrende, hvide, velbjergede kulturforbrugere. Jeg vil bare gøre det kort. I forhold til undervisning og hvad det er for nogle rollemodeller, hvad er det for nogle identitetsmuligheder, man bliver præsenteret for, både i folkeskolen, men også altså på børnehaven, som du også siger. Altså jeg synes, det på lige fod med dig, det er en kæmpe udfordring, og det er en udfordring, vi er nødt til at forholde os til. Og det kræver jo igen det der med, at man har en meget, meget ambitiøs FGC-strategi, og så vil jeg så endda udfolde den og så sige, vi skal passe på ikke bare at tænke LGBT, når vi snakker mangfoldighed. Altså det der jo har været, jeg synes op igennem nullerne, og nu ved jeg godt, at jeg bevæger mig lidt ud over, hvad hedder det, LGBT-dagsordenen. Men noget af det, som jeg synes, der har været så sørgeligt, det er, hvad det vil sige at være rigtig dansk. Og hvad der er danske værdier, og den rigtige måde at leve på i forhold til alle de andre, som vi er meget uenige i. Så når jeg siger LGBT-strategi i forhold til undervisning, så tænker jeg mangfoldighedsstrategi. Det vil jeg bare sige. Og jeg er jo skabt svensker, så jeg synes, at dengang, at vi skal indføre svenske tilstande på, hvad hedder det, i forhold til hate crimes. Og Sverige er også fantastisk i forhold til at have en kønsstrategi i forhold til børnehaver, som vi ikke engang har i Danmark. Så længe leve Sverige. Hvad med det her med blod, hvis vi kan få den her blod? Jeg mener, at det skal ikke være så. Altså i dag kan man jo ikke give blod, hvis man er homoseksuel. Og det skal man selvfølgelig have ændret. Godt. Så nåede vi til venstre, og der er jo nogle specifikke spørgsmål til dig, som udover de ting, som ubetaler, som også drejer sig om straffeloven, som han alle gerne vil have et svar på også. Kan vi lige få gentaget den straffeloven? Det tror jeg ikke, vi skal ned. Hernede spørger, vi er med til at afskære. Nå, jeg har svaret på den spørgeskemaundersøgelse, man sætter rundt, og der har jeg svaret ja. Så bliver den afskæret. Ja. Der er jo en helt kavalkade af spørgsmål, som jeg har fået skrevet ned. Og det er med blod, der er en med Ubi, jeg ser ikke noget problem med at bruge blod. Så er det sådan, skal jeg prøve at se her. Hate crimes i Sverige, registrering for eksempel. Ja, og så var der Kaffe Holger, der spurgte noget om, hvad vi altså, synes, det var uambitiøst, at jeg kun ville lave noget lidt med undervisning. Jeg tror ikke, jeg har sagt før, jeg også synes, man kan starte på seminarierne og måske indprinte det som en del af pædagogikken hos de nye lærere. Jeg er ikke ekspert i hvordan det folkeskolelærer bliver undervist, men jeg tror, der er nogle lavt en gruppe, der starter der, eller så må man. Så må man tage den derfra. Så var der det her, jeg vil ikke svare på det her med, om man hjælper på flerkoneri eller flermænderi lige før, og det vil jeg egentlig gerne bygge en kommentar til. Fordi i min optik, der må man leve, som det passer en, men jeg synes, hvis det er sådan, at man vil gifte sig og indgå det ægteskab, så synes jeg, at man skal, altså som udgangspunkt, at man er to mennesker. Jeg synes så, at så længe folkekirken er en del af den danske stat, og det er den jo i dag, så skal det være muligt at blive gift og blive videt rigtig nede i folkekirken. Jeg går så ind for som liberale, at vi skal udskille kirken i staten. Jeg synes ikke, at vi, altså når vi laver udviklingspolitik i aften, er ret, at vi siger til folk, at de skal lade være med at blande religioner og demokrati sammen. Det gør vi herhjemme, synes jeg er noget pjat. Og det er jo ikke kirken, den er udskilt af staten, så må de selv finde ud af, hvordan de kører tingene. Så kan man diskutere, om man skal isolere den juridiske lignelse til rådhuset, så alle skal derned, og så kan man så gå på op ad aldergangen, eller hvad man nu vælger, efterfølgende, så synes jeg, skal man op til folk selv. Kommer hivloven der? Hivloven, jeg vidste, fik jeg ikke svare på det, hvordan det måtte? Jo. Det er ja. Super. Så noget vi til Stig. Ja. Jeg vil starte med at sige angående
det at give blod, der vil jeg lade det, mener, det er et sundhedspolitisk spørgsmål, og det vil sige, at det skulle lade eksperterne, jeg kan ikke huske, hvem er der. Det var ikke det, der spurgte. Ja, det vil jeg lade det egentlig eksperter arbejde med, fordi det er der noget med sundhed at gøre, der er nogen, der ved det meget bedre end mig, og så skal man bare holde nalderen fra det. Og hvor? Der er nogen, der skal presse på. Jamen, jeg vil ikke presse på for noget, hvis det er, at det ikke er sundhedsmæssigt forsvarligt, og hvis det er sundhedsmæssigt forsvarligt, så er det simpelthen okay. Det er, jamen, det er ikke, det er simpelthen det der med, at vi kører op på et eller andet plan, hvor det hele tiden er heroppe, hvor det er, at vi skal sidde og diktere over for dem, som ved det mere om det. Jeg vil godt tænke mig at sige noget om undervisning. Fordi da jeg udfyldte det spørgeskema, så vil jeg godt sige, så stod der, får vi nogensinde noget at vide i folkeskolen? Nej. Får man nogen undervisning inden i de videregående uddannelser? Nej. Får man noget at vide inde i Folketinget? Nej. Vil du gøre noget? Og inden i mig, der reagerer jeg simpelthen stik modsat. Jeg var lige ved at sige nej! Fordi man får det der forvulte der, og det var så manipulerende. Så hvis I stiller spørgsmål en anden gang, så stil dem, så I får det ærlige svar. Og så får I det ærlige svar. Nu satte jeg sådan med ja. Men det, der er det vigtige som skolelærer, det er tilfældigvis, når det er jeg som fritidsbeskæftigelse, så er det vigtige, når børnene de siger, at de er en bøsse eller et eller andet, at man så tager fat i det, og så siger, hvad er en bøsse? Hvorfor gør du det? Hvad siger du? Hvad mener du med det? Har du respekt for alle mennesker, du kan leve på den ene eller den anden måde? That's alright. Så siger vi, hvad så med bøgerne? Hvad så med bøgerne? Skal de så ikke også laves om? Men se, kan I godt se komikken herude af, fordi det næste er så også, at så er der dem, der er tre forældre og fire forældre og det ene og det andet, der siger jeg far. Men altså helt ærligt, vi skal tilbage igen, og så skal vi have respekten med det, vi starter med medmenneskeligheden. Så hop over på. Vi går videre nu til de konservative, og der er jo et tillægsspørgsmål også i forhold til straffeloven til jer. Altså straffeloven vedrørende HIV-smitte. Straffeloven vedrørende HIV-smitte, synes jeg, at tiden er løbet fra. HIV og AIDS kan behandles i dag, og i virkeligheden, aktuelt, så bliver man jo ikke smittet, men man lader sig smitte. Så den vil jeg godt være med til at fjerne. Med hensyn til svenske tilstande, så har de jo en hamrende god borgerlig regering i Sverige. Så lad os da bare efterligne det der, man får registreret hate crimes. Det er bare af hensyn til bureaukrati og sådan noget, så skal det stå på den banket, der handler om voldelig overfald og sådan noget, den stil. Ikke en bil, der er blevet stjålet, at man skal sætte et kryds hver gang. Ja. Og så med hensyn til blod, så Nej, men vi har jo rigtig meget herværk, for eksempel. Nå ja, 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 ja. Ja, men det er en fint, altså noget, der er relevant. Super. Så er der blod, og der synes jeg, man skal spørge Sundhedsstyrelsen, og hvis Sundhedsstyrelsen vurderer, at det er fuldstændig unødvendigt, så skal homoseksuelle selvfølgelig kunne give blod som alle andre. Det er klart. Det må være en lægefaglig vurdering. Godt. Så går vi videre til Johanne og til Sofie, og så springer vi lige Simon over bare kort, fordi så kan altså, du får lov til at svare, men så tager vi også Trine, for så kan I tre, eller i hvert fald så kan Trine måske få lov til bagefter at forklare lidt også omkring det her med det, man kalder alternative familieformer, hvor der kan være flere forældreskaber, der måske er to mænd og to damer og en halv ting eller andet. Johanne, start med det. Johanne, hvad siger du til det? Jeg vil rigtig gerne sige noget om det med undervisning, fordi vi har lige stillet Enhedslisten forslag om, at man i institutioner og daginstitutioner får fokus på køn og på at modarbejde stereotype kønsroller. Simon Emil blev rasende og var meget forarvet og skrev på sin Facebook om, hvor forfærdeligt det var, at jeg ville tvinge drengene til at gå i kjole eller noget, men altså for mig handler det om frihed. Altså om, at vi uddanner vores pædagogiske personale til at være opmærksom på, at man ikke propper ungerne ned i nogle små kasser. Og det synes jeg faktisk er super, super vigtigt. Der er virkelig kørt sådan ha-ha-ha-hets på det fra de borgerlige side. Jeg synes, det er dybt useriøst. Og jeg synes virkelig, hvis man er liberal, burde man omfavne det forslag, som handler om at give mennesker de muligheder til at være dem, de nu engang er. Heldigvis fik vi jo opbakning hele vejen rundt fra oppositionen, også fra Socialdemokraterne, og det var jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg vil ikke sige mere om jeg vil sige mere
med straflov, fordi det har jeg sagt noget om, det rigtigt spænder ben for forebyggelse osv. I forhold til familieformer, ja, der er en diskussion, og man skal finde ud af, hvordan pokker man gør, for eksempel med to mødre og en far, og hvordan sikrer vi rettigheder. Der må være en masse juridisk overvejelse i det, altså der må være en anden diskussion, som skal tages, men lad os få sat gang i den, hvis vi får et nyt flertal, så man finder ud af, hvordan man sikrer alle parter. Og i hvert fald skal man jo have en afkriminalisering, kan man sige, ikke? Fordi, ja. Og så vil jeg bare sige til sidst, at det er rigtigt, at jeg ifølge BT klæder mig lesbisk, men at BT mener, at jeg og Anne Lilleth kan bære det, dog. Dog så mente de, at det var lidt for butch, hvis ikke der var smykker eller neglelak. Vi tager lige Trine, og så kommer vi, fordi så kan vi lige få svaret på det samme, det her med familierollerne, som er det her bonusspørgsmål. Så der er både hivlov, lidt undervisning, og så er der det her med alternative familieformer med to bedre en mor og en hund. Ja, der er mange forskellige ting. Jeg er fuldstændig enig, selvfølgelig skal det laves om. Det er sådan en håbløs skarp i dag, så nu må vi se at komme videre i Danmark også. Og så bare til, skal vi lige må svare, fordi Uffe åbnede sådan en arm ud til hele oppositionen, om vi kan lave en ny fælles alliance. Og jeg vil sige, at den grund til, at det er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at med den der frivillighedstilgang, som jeg synes er rigtig vigtig, så privatiserer man også ansvaret. Og grunden til, at jeg rigtig gerne vil have, at der skal sætte statslige midler af, at det er et politisk ansvar. Det er et samfundsmæssigt ansvar, ikke noget, man kan overlade til frivillighed, som så får forskellige karakterer, forskellige styrke, forskellige steder i Danmark. Derfor er det rigtig vigtigt, og derfor vil jeg gerne være med i den alliance. Så omkring det med hate crime, altså noget af det, jeg glæder mig rigtig meget til, det er forhåbentlig at få et nyt politisk flertal, det er at man op med at lave politik på synsninger. Altså man synes noget, derfor laver man politik. Man synes en nedsættelse af den kriminelle lav eller virker, derfor gør man det, selvom eksperterne siger noget andet. Og grund til, det er rigtig vigtigt at indsamle viden om hate crime, er, at vi skal lave politik, der virker, fordi det bygger på viden og fagfolk og faglig indsigt. Derfor skal der gøres en massiv indsats, og jeg synes, den pointe, det skal bare der stille det spørgsmål. Nå, det er også lige meget, men jeg er i hvert fald fuldstændig enig i det her med at systematisk ind. Det var dig, Ulle. Ja, selvfølgelig var det dig. Har vi selvfølgelig var det dig. Men jeg er fuldstændig enig. Så omkring det her med uddannelse, kan man bare tage en kort kommentar, uden at der kommer en hest. Hjemme hos os, der har vi en bog, jeg sikkert alle som kender, den var bare lige for mig, den her forunderlige familier. Det der med, at man helt ned i børnehaveklassen har litteratur, som du siger, har legetøj, har videnhedspædagoger og opmærksomhedspædagoger på ikke at kønne børn fra starten af. Det er jo noget, der ikke bare handler om børnene der, det handler om hele vores uddannelsessystem. Og nu har der været snakket om pædagoger og lærere, men jeg synes også, det gælder socioassistenter, det gælder sygeplejersker, det gælder læger. Det gælder virkelig alle velfærdsarbejdere. Der skal være en del af uddannelsen, der handler om indsigt i LGBT-forhold, og derfor også viden om, hvordan man takler det, der hvor man arbejder. Må jeg ikke bare sige det med familien? Jeg er så uenig med dig, så du drømmer ikke om det. Altså, det er simpelthen helt lodret uenig. Ham, jeg tror, du skulle sige det. Altså, jeg var lige ved at sige tilknytningskrav, men det var fordi, jeg sad og skulle formulere det inde i mit hoved, at tilknytningskrav er noget helt andet, og det kan jeg ikke lide. Men det, der er helt afgørende, er, at vi i 2011 i Danmark også begynder at tænke på, hvordan vi kan have de her forældreskabsroller og juridiske sammenhænge. Jeg kan ikke give svaret, for jeg er ikke jurist, og jeg har ikke gennemsigt det, men det, jeg synes, det er afgørende igen, at man politisk tager et ansvar for at finde en forældreskabsform, der passer til den måde, som mennesker lever på i et frit land i 2011 i vores del af verden, og i resten af dem for det tages skyld. Men at have en omtænkning af hele den her forældremyndighedsting, som er et tilknytningsforældreskab, eller hvad man nu vil kalde det, det må være vejen frem. Hvordan det juridiske skrue sammen, det må vi juristerne finde ud af. Men at vi skal gøre det politisk, det bakker jeg helt op om. Godt. Vi skal... Simon, du har skrevet på Facebook med Johanne, kan jeg forstå, men på alle platforme, hvad hedder det? Hvad hedder det? Der er både nogle spørgsmål, der drejer sig over. Jeg tror, jeg har hørt spørgsmål. Du er på. Ja. Jeg tror, vi starter med de lette først, fordi jeg tror, at de spørgsmål, du synes, er lidt. Svaret er ja, og jeg er ret sikker på, at der vil være et flertal i Folketinget lige meget hvem, eller vi har faktisk diskuteret rigtig meget blandt
sundhedspolitiker, det er jo den fordel ved at være medlem af en meget, meget lille parti, der er ordfører for hvad som helst. Jeg har selv stillet forslag om det, der blev spurgt om her nede fra SF, så det kan jeg også nemt svare jer på. Godt, det var lige nemt, ikke? Så tager vi de svære. Jeg starter med det her. Jeg forstår, at det ved jeg ikke. Blod! Jeg vil sige, for det første har jeg sådan helt personligt meget svært ved at engagere mig meget i retten til at give blod. Men det er ikke så bare sådan en personlig ting, jeg tænker, hvorfor er det særlig vigtigt for folk? Udover at man kan sige, at der er en eller anden form for diskrimination i lovgivningen, det er så sådan det principielle. Ja, jeg vil sige, det er nok måske det eneste punkt, hvor jeg 100% orienterer sig med kristendemokrat. Det synes jeg sådan set, man skal overlade til de endelige eksperter. Jeg mener simpelthen ikke, at jeg skal have en politisk holdning til, om jeg vil give blod eller ej. Altså, jeg synes, det er en mærkelig ting, at skal have en politisk holdning om. Jeg synes, hvis det er sådan, at det er sikkerhedsmæssigt forsvarligt, jeg vil sige, du var lige ved at have mig indtil du sagde, ja, så er der jo også tvivl om det. I slutningen af dit spørgsmål, hvis der så også lige er tvivl om det, som jeg forstod, hvis jeg forstod det resten. Nej, det er tvivlen på effekten af naturen. Altså, ja, den måde, om den har en forbyggelses, at den rent faktisk spænder under, det er omkostning 42 millioner kroner om året, om det ikke var bedre at bruge det rent faktisk skibsforbyggelse. Men ja, den har, vil huske, at det er nuværende af, at jeg ikke skal tage beslutninger om, der skal bruges i 42 millioner. Så siger jeg, dette, altså natsvinning, dette er airtime. Hvis den er helt sikker, så synes jeg selvfølgelig også, at homoseksuelle mennesker kunne give blod. Hvis den ikke er, synes jeg ikke. Så enkelt er det. Og så bliver det sjovt. Hvem var det? Og jeg skal lade være med at gøre krig med de tøj, fordi det er der åbenbart masser, der gør både journalister og så videre. Det kender jeg også godt for mig selv. Altså, jeg synes bare, det kan godt være, at jeg bliver upopulær i denne her forsamling, og jeg vil sige, noget af det fedeste ved at være til de her valgmøder, det er sådan set, at jeg får lov sådan en gang hver fjerde år at føle mig reaktionær. Forstået på den måde, at jeg synes, at vi skal passe meget på. Altså, hvis jeg tænker på mig selv, jeg ville fandme være ked af det, hvis jeg som børnehavebarn, eller som 4. klasses elev, eller hvad ved jeg, skulle være udtryk for en eller anden særlig kønsidentitet, fordi jeg senere i mit liv viste sig at være homoseksuel. Altså, jo, men det bliver sådan noget køns, bla bla bla. Altså, jeg er uenig med jer, og I kan ryste alt det, I overhovedet vil. Det ændrer sådan til ikke mit synspunkt, tværtimod styrker det, men jeg er ret. Så synes jeg det. Selvfølgelig synes jeg ikke, at det skal være sådan, at man siger til børnene, at du må kun være Spiderman, og du må kun lege med biler, og du må kun danse med heste, og hvad ved jeg. Det er ikke det, der er interessant. Ja, det ved jeg godt, men det er jo også sådan, at vi skal have synspunkterne i spil, ellers er det ikke interessant, at vi kun skal være statister i et show. Det var kort og godt. Det er selvfølgelig lyserød hest, fordi det er en datter, jeg har. Men anyway, og en homoseksuel far, det er jo ikke andre farver. I forhold til registrering af hadforbrydelser, så ja, det skal vi have registreret. Og vi kan nærmest ikke komme hurtigt nok i gang, så vi kan få noget viden. Så vil jeg sige, at i forhold til uddannelse, og i forhold til det, du lige sagde, Simon, så er jeg meget, meget uenig. Jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt, at vi er blevet så frigjorte, at pigerne, dem må vi godt købe supermandskostymer i og sige næh og og du render rundt og leger Superman. Men hvis min lille dreng, han tager et tyldskørt på, så er det sådan lidt mærkeligt, og man kan stadig mærke nede i nu, at han er kommet i børnehave, at det er sådan lidt, at der er nogle af forældrene, der faktisk synes, det er lidt mærkeligt, hvis de kommer og henter deres sønner, og de har det der kostyme på, ikke? Og vi bliver nødt til at kigge anderledes på det. Så bliver jeg nødt til at sige en ting. Jeg er principielt meget enig i, at lægerne selvfølgelig skal afgøre, hvem der kan donere blod sikkert i det her land. Jeg bliver nødt til at fortælle jer den her historie. Lige før sommerferien, der blev jeg ringet op af nogle journalistelever fra, jeg kan ikke huske, om det var Syddansk eller om det var Aarhus. Og de havde så snakket med den meget, meget store kapacitet på det her område, som i mange, mange år har siddet over på Odense Universitetshospital. Og han havde sagt til citat, at grunden til, at homoseksuelle, de jo ikke skulle donere blod i Danmark, det var jo fordi, at, nu skriver jeg det ned direkte fra min hukommelse, I ved jo godt, sagde han, I ved jo godt, de lever jo et liv,
som kun heteroseksuelle mænd ville misunde dem. Sådan med skiftende partnere og sådan noget. Og da jeg hørte det, så sagde jeg til de her elever, så sagde jeg, vil I ikke godt sende mig det her citat og jeres artikel, så snart den er færdig? Det gjorde de aldrig. Det næste, der skete, det var, at de ringede mig op dagen efter og sagde, ja, vi har ringet til Sundhedsstyrelsen og forelagt dem, at manden, den store kapacitet på det her område, han har udtalt sig sådan. Vi har nu fået at vide, at han stoppede med arbejdet i marts måned. Så lad os dog glæde over, at den meget store lægelige kapacitet på det her område, han ikke længere taler på den måde, eller udtaler sig på den måde. Men det gør bare, at jeg er lidt enig med dig i, vi bliver også nogle gange lade os inspirere på Sverige på det her punkt, og stille nogle spørgsmål til, hvordan man egentlig vurderer de her ting. Jeg får onde blikke heroppe på panelet, som meget gerne vil sige noget, det er jo dejligt, det vil alle, og I vil også gerne have nogle spørgsmål. Vi bliver bare nødt til at få panelet på en sidste gang på panelet med nogle ultra korte spørgsmål. Og korte svar. Og korte svar, ikke mindst, så vi kan komme hjem. Vil du starte, Tobias, med et spørgsmål? Ja. Jamen, jeg vil bide mig rigtig mere, endnu mere fast i haserne så på, jeg synes, det skal være den sæde, vi tager konservativ og venstre. Fordi nu har I jo ført en politik, der ifølge kommissæren for menneskerettighederne, Thomas Hammarberg, er i strid med menneskerettighederne. Netop det her med, at det juridiske kønskriterie, eller kriteriet for juridisk kønsskifte, er det her med, at man ikke skal kunne reproducere sig. Jeg kunne godt tænke mig at høre jer, hvad vil I og hvad vil I gå tilbage også til jeres bagland med i forhold til at få en mere fornuftig politik på det her område? Kort og godt, hvor skal det juridiske kønsskel sættes, og hvorfor? Godt. Det er godt muligt, at jeg kan godt bruge den til lige at starte med at starte på noget andet først, du vil sige før, og så komme med den. Jamen, jeg kender mig i en situation, hvor jeg sjældent har fundet mig før. Jeg er faktisk ikke sikker på, hvad jeg skal svare, fordi jeg er ikke helt sikker på, at jeg er kvalificeret nok til at forstå spørgsmålet. Og det er jo noget, som jeg politikere skal være med at sige, fordi det giver i hvert fald ikke nogen stemmer ud. Men jeg er ikke stærk nok på det område til at kunne give dig et politisk kvalificeret svar. Sorry, det må jeg vælge mig at læse op på. Det synes jeg er det mest fair, jeg kan sige. Så vil jeg bare sige, at jeg bliver lidt ked af dig før, Trine, hvor du sagde, at du var træt af regeringens synspolitik. Hvorfor lytter man ikke bare til eksperterne? Det er noget pjat. Politik handler om holdninger. Hvis du lytter til eksperterne, så siger de, at vi skulle afskaffe efterlønnen for 10 år siden, at skatten på arbejde skal sænkes, så det giver flere jobs og alle mulige andre ting. Så lad være med at komme her og sige, at du er træt af regeringens synspolitik, hvis du ikke selv følger andre eksperters råd. Det synes noget pjat. Men jeg er sikker på, at Det er i gang med frøpanelet her. Hvad hedder det? Vi skal også lige have konservativ til at svare på det her konkrete spørgsmål. Altså, jeg var næsten nødt til at blive siddende med, fordi jeg er i samme situation som Jakob. Og jeg tror, jeg skrev det, da jeg skulle udfylde spørgeskemaet. At der er simpelthen nogle emner, jeg ikke ved nok om, og der er det jo den fordel, at når man bliver valgt ind i Folketinget, så vil man jo få mulighed og adgang til en masse oplysninger, og man vil have folk, der kommer ind på besøg i deputation osv., der kan oplyse en på en højere plan. Så du spørger, hvor en juridisk grænse skal gå helt langt det for køn, og det kan jeg simpelthen ikke svare på. Det kan jeg bare. Men synes I, det skal være, som det er nu? Det må jo få svaret. Nej, altså. Hvis I ikke er vidne om, hvor skillet går i dag, så kan jeg så oplyse jer om, at det går altså efter selvfølgelig den der udpegning ved fødslen, hvor intersex-diskussionen jo så også kommer ind, ikke? Og hvor der har jo været sager med, at intersex-personers journaler er blevet væk i det offentlige system, ikke? Så det er jo... Men altså, hvis man så ligesom ikke senere ønsker at skifte køn, så er det ens reproduktive evne, der skal elimineres. Det handler ikke om, hvordan du så at sige, præsenterer dig selv, eller hvordan du selv tænker dig kønsligt, eller noget andet. Altså, der, når du forklarer det sådan, så har jeg deler egentlig Jakobs opfattelse af, at så længe man ikke generer andre eller skader andre, hvorfor skulle vi så begrænse nogle friheder for nogen? Altså frihedens grænse går kun i en anden balance mellem, hvor meget den generer andre eller ej.
Og det der kan jeg ikke se kan genere nogen, så umiddelbart synes jeg, at man skal lytte til, hvad sådan nogle folk som dig siger, og så være mere åben over for det. Gør. Og så se, hvad man kan fange. Rikke, Andreas, har du spørgsmål, måske også nogle andre end VRK? Det har du ikke. Skulle jeg spørge VRK? Det er meget digitalt derfor. Jeg kunne godt tænke mig noget kulturpolitik ind på banen, som vi overhovedet ikke har rørt. Og helt kort, selvom hun var træt af, at vi har talt om det, men helt kort spørge. I Danmark har vi kulturpolitik, men vi diskuterer meget, meget sjældent, man får det i forhold til kulturpolitik. Hvorimod lande i Storbritannien og Sverige, for eksempel hver gang de indgår public service, fordi har mangfoldighed. De der tv-stationer, som får det selv tid, at de skal faktisk være rimelig fornuftige i forhold til køn, etnicitet, LGBT osv. Er der nogen, der synes, det kunne give mening, eller skal vi fastholde i Danmark, at vi bare har sådan noget helt flat dansk, at vi skal bare producere noget dansk på tv, så vi alle sammen. Det var et meget objektivt tema. Den er jeg stokket, eller? Måske skal vi lige, vi lader lige publikum på banen, og så måske Trine også, hvis vi kommer lidt herover, så kan du også få lov til at svare, men bare så vi også kommer ind herover i rød blok, eller hvad jeg skal sige. Men starte lidt med dig, Uffe. Jeg synes, det er totalt humor at høre jer to sammen. Det er ret humor. Ja. Jeg er glad for, at du bringer det på banen, ikke? Fordi at lige sådan som vi hører i diskussionen omkring, hvordan snakker vi om køn i børnehaver og i op igennem skolesystemet. En af de mest massive påvirkningskræfter, vi har, det er jo vores tv-stationer, altså DR og TV2. Og der er der jo, kan vi lære rigtig meget af BBC, som jo har lavet en helt klar mangfoldighedsstrategi i forhold til den måde, de taler om ting på, den måde, de bruger sproget på, den måde, de beskriver virkeligheden på. Og der ligger lys over bagefter i Danmark, så det vil jeg meget, meget gerne være med til at slå et slag for. Og jeg er simpelthen så glad for, at du har bragt det op, fordi ellers så tænker vi kun på, at det der med køn, det bliver dannet i det der sociale sammenhæng, men i den grad også dannet i medien som sådan. Tak for det spørgsmål. Trine, hvad synes du om det her emne, for nu at blive brugt før? Jeg synes, at... Jeg kommer ikke frem til at undskylde, det var ikke for at være grov over for dig, men lige præcis på retspolitik, der synes man bare nogle ting. Det var ikke mig, jeg sidder ikke for. Men beklager, hvis du tog det der, derfor vi bare sidder i mange knæler, hvor vi har været lidt grov over for hinanden, så undskyld for det. Men min pointe var bare, at jeg synes, det er en rigtig god idé, at man lytter til eksperter og fagfolk, når man skal lave lovgivning, der gælder på bestemte områder, og ikke bare kun har en politisk holdning til det. Det synes jeg ikke er godt nok som politiker at have. Det skal man også have. Hvis man skal have lovgivning, der gælder for et samfund, så er det måske også svært at tage i betragtning med, hvad eksperter siger på feltet. Så til det der med kulturpolitikken. Altså jeg synes, det er fuldstændig afgørende, at den offentlige sektor tager et ansvar i forhold til mangfoldighedstilgang. At institutioner, kommuner som arbejdsplads, staten som arbejdsplads, eller DR eller andre tv-kanaler, hvis vi nogensinde får andre af den slags, som man kunne pålægge den slags, at de tager et ansvar i forhold til, hvordan det er, at man omtaler bestemte befolkningsgrupper. Og jeg synes, det er godt at have en beskrevet politik på området. Ikke bare som et papir, man kan sætte op på hjemmesiden, og så har man gjort det, ligesom mange virksomheder gør, når de diskuterer socialt ansvar. Men at det rent faktisk er noget, som man også kan indrette sig på, at det måske er nogle målbare, måske man skal sige, det bliver praktisk, hvad nogle mål, man skal sætte sig, hvornår man skal opnå dem, eller opfylde dem. Så det synes jeg er en helt rigtig måde at tænke på i hele, kulturområdet. Bare lige supplere, fordi det er jo sådan på BBC, at de går ind og kigger på, hvor mange programmer har været, der er LGBT-relateret. De snakker ikke bare om, at der skal være en queer studievært i et eller andet underholdningsprogram. De går jo ind og kigger på, hvad er det. Fordi det er jo sådan, at man skal kunne identificere sig. Altså man skal kunne spejle sig i det. Og hvis man ikke kan spejle sig i det, og ikke kan se sig selv i det, altså, så føler man sig jo marginaliseret. Så det er super vigtigt. Kort bemærkning herfra. Men altså med risiko for at blive upopulær, jeg synes, at licensbetalt tv er en virkelig, virkelig, virkelig træls. Jeg er dødtræt af, at der er mennesker, der skal opkræve penge af mig, for at vi kan se Taggart og blive genudsendt med Lars von Trier, og han skal have 40 millioner kroner for spionagejokes af, ikke han og andre ting. Altså. Jeg har lidt den holdning, at folk skal betale for det tv, de ønsker at se, og hvis det står til mig, bliver DR privatiseret så hurtigt som muligt sammen med DSB i øvrigt. Det går også skide godt med DSB. Inden man går DSB, der er det enten bare mange kompetencer, der
værste fald mange respekt for passagererne, ikke? Men jeg mener ikke, at statens opgave er at bestemme, hvad som er fjernsyn. Det kan I godt sætte dem ud af. Det kan I betale for, hvad I gerne vil sige. Det er min grundopfattelse på det område. Godt. Hvis I lige er Søren, der stiller det sidste par spørgsmål konkret, og så er vi ved en afrundingsrunde hos jer alle sammen, som jeg lige forklarer, hvad det er, I må sige og ikke må sige. Men Søren, det sidste spørgsmål kort og kort og snart. I dag snakker vi rigtig, rigtig meget om LGBT, men det er jo ikke sådan, at vi er den eneste gruppe, der bliver beskyttet af forskellige lovgivning. Vi er på lige fod med køn og alder og handicap osv. Og når det kommer til den slags spørgsmål, så er det altså også ofte os, der står nederst i hierarkiet. Vi skal undgå, at man skal prioritere imellem beskyttelse af forskellige befolkningsgrupper, mener jeg. Og derfor arbejder jeg hårdt på en horisontal tilgang til ligebehandling. Det gør jeg sammen med mange organisationer som Dansk Handicap og så videre. Mange folk. Derfor synes jeg, at vi også skal skabe strukturer, som kan tilgodese det. Og jeg synes, det er irriterende, at vi har en ligestillingsminister, som kun tænker køn. Jeg synes, vi skulle have en, der tænkte alle områder. Nu ved jeg jo, at Trine ved noget om det, så har snakket om det. Derfor får du muligheden, så vil jeg også Simon? Ja, det er også aften for mig. Simon lejlighed til Simon. Godt. Simon, skal du svare så? Ja. Skal vi have en ligebehandlingsminister i Danmark? Jeg synes i hvert fald, at der er nogen, der skal tage sig af ligebehandlingen. Men altså, jeg vil sige det sådan. Vi er, tror jeg, måske det eneste parti, som ikke har foreslået nye ministerier i løbet af valgkampen. Altså, det er ekstremt trættende, at partierne kommer, at den ene ordfører for lige at blive populær i et segment, og den anden for at blive populær i et andet segment, kommer i den ministerbold. Sandheden er jo, det kan I lige så godt vende jer til. Enten så fortsætter Lars som statsminister, eller også bliver det Helle Thorning. Og lige meget hvem af dem det bliver, så bliver det vedkommende, der bestemmer, hvilke ministerier der bliver. Lige meget, hvad alle andre tilfældige ordfører har sagt om et eller andet. Så synes jeg egentlig, at det er dybt useriøst, hvis jeg siger. Godt, Signe, du har noget at sige det, så du har været utrolig turistisk og sagt, at jeg synes, det vil være en god idé, at vi gør mig ikke på ligebehandlingskommissær. Men det står jeg sådan set meget gerne ved, at jeg synes, vi skal have. Så synes jeg, at de grunde, som du lige nævnte, så der er rigtig mange ting. Vi har nogle forpligtelser over på nogle antidiskriminationsindsatser på forskellige kriterier. Der er seks forskellige køn, alder, handicap, seksuel orientering, religiøs overbevisning og etnisk oprindelse. Og vi skal også kunne identitet, ikke? Ja, men det er en del af den pakke. Og det, der er pointen for mig, er, igen, som jeg har sagt før, det lyder enormt vildt, når man nu synes det rigtige i den her sammenhæng. Jeg synes det faktisk, og mener det. Hvis man skal være et reelt demokrati, som mener det her med menneskerettigheder og ligestilling og ligebehandling, så er man også nødt til, som du siger, at skabe nogle strukturer. Man er nødt til at skabe en bestemt tilgang, så det faktisk bliver, jeg tror, der er jo blevet sat mainstream, altså det, at man ligesom tænker det ind i alle andre politikområder. Det er fuldstændig åndssvagt, at der sidder nogen i Sundhedsministeriet, der skal tænke på sundhedspolitik, hvis ikke de også tænker på det her felt, for eksempel. Det er også fuldstændig åndssvagt at lave socialpolitik, uden at indtænke LGBT-rettigheder og de andre diskriminationskriterier, som man også skal holde sig til. Og pointen ved at have et ligebehandlingsministerium er, at der sidder der nogen der, som sørger for at lave manualer og rammer for, hvordan det skal tænkes ind i alle de andre politikområder. Laver, hvad skal man sige, sådan nogle guidelines for, hvordan man gør i kommuner, hvordan man gør i virksomheder, hvordan man gør i staten. Så man får tænkt de her ting ind, så vi rent faktisk behandler borgere som borgere, før vi behandler dem som en eller anden tilfældig minoritet, eller nogen, der har et bestemt handicap. Det synes jeg er pointen, og det hører til den menneskerettighedskamp, som jeg nu har brugt, ikke bare de sidste 3 uger på, men de sidste 10 år på at kæmpe, også internationalt. Derfor synes jeg, det er vigtigt, for at jeg synes, det er til en moderne demokrati. Godt. Så er vi nået til...